Sådan der. Det var Pantone. Fik gejlet en lille smule. Den er sgu da meget fed. Samir! Ja, det er Jack. What up, man? Det var lige dig, jeg ledte efter. Jeg ved. Hvad så? Hvor er du henne? Jeg er nede i center. Åh, jeg er lige derhen lige nu. Fordi jeg har noget, vi skal lave. Kører du i? Er du klar på det? Jeg kører i den her Pantone. Kommer lige her. Åh! Hvad så, bro? Så du skal ikke snakke i telefon, når du kører, mand. Nej, det ved jeg godt. Nej, det er godt, det er ikke mig. Kan du, vil du gerne lige tage en bil ud? Det for, så kan jeg lige fortælle dig om planen. Vil du køre ned til den der bilforhandler? Ja, ja. Fedt, mand. Nå, nu skal du høre en plan. Der kommer der en... Ja! Jamen, skal det ikke lade dig, Amina? Hvad fanden? Rasmus, kør nu op til jobcenteret. Kør nu op til fucking jobcenteret. Nu har du ramt deres bil. Hvad er det for vildt ham der? Det er Rasmus. Hvad råber han? Jeg ved ikke, han er sådan lidt skyder. Han er fra Randers. Stop nu, vi skal op til fucking jobcenteret. Jamen, jeg skal høre, om de vil køre bilen. Hvad vil du, Rasmus? Oj, shit, jeg kører igen. Hvad vil du, Rasmus? Fortæl. Hej, hej. Nå, hvad fanden kom med, kom med, kom med. Prøv lige at komme herhen til, vi sætter os ned. Okay, det vi gør. Så kører jeg en masse... Åh, fuck, nu kommer den. Så kører jeg en masse biler. Nej, det er... Jamen, altså billige biler, og så giver dem ud. Så tager vi en masse på. Okay? Ja, okay. Hvad så? Kan jeg hjælpe med noget? Er du interesseret i at købe en bil? Nej, eller jo. Hvad er det for en bil? En Strator. Den holder herude bagved. Strator? Hvad koster den fra ny? Jeg tror, det er 230, tror jeg. Kan lige se den da. Er den tunet? Nej. Nej, okay. Det er bare sådan en bil, jeg opbevarer ting i. Strator? Jeg kan ikke lige huske, hvordan den ser ud, mand. Sådan en fin NSV her. Åh, det er sådan en der. Hvad du siger, 230 fra ny? Ja, det tror jeg, det er. Prøv lige, jeg skal lige tjekke noget. For den kan jeg lige så godt også købe. Den er jo gejlig i forvejen. Offroad. Strator? Jeg kan... Nogle gange, så kan jeg ikke finde det i mine papirer. 225.000. Det er 225.000. Ja, for ny er det ikke det? Jo. Hvad nu, hvis jeg vil give 70? Det kan vi godt. Det kan vi godt sige. Ja. Godt. Sådan der. Ja, tak for det. Tak. Vi ses. Det gør vi. Samir. Ja, hvad så? Vil du være med til at vælge? Det skal være sådan nogen, der måske ikke lige er alt for dyre. Jamen, hvad siger du? Vi skal have noget maske på, eller siger du? Ja, det gør vi bagefter. Hvad? Jeg har ingen maske. Nej, for jeg har ingen masker nemlig. Jamen, det finder vi bagefter. Kan du ikke... Du må gerne kigge efter en bil til sådan måske... Imellem 40 og 100.000. Det kan godt være, at du skal kigge i den der kompakt. Ja, den er jeg inde i nu. Så skal der den obligatoriske... Ej, det var... Okay, jeg kigger lige... Nej, hvad fanden står der? Jeg kigger forkert. Jeg kan også køre sådan en beef der. Sådan en, der offroad. Hvad synes du så, det skal være landstalker eller radius? Skal jeg lige kigge igen? Så ser vi umiddelbart... Gå nu væk, Twitter. Ja, så skal det være landstalkeren. Ja, okay. Det er så en stor skrummel. Den tager vi. Fedt, mand. Hvad var det, jeg sagde, jeg havde? 4 nu, jeg kan give ud. Så skal vi sådan set bare lige have fundet ud af, hvordan vi gør. Altså med hensyn til, hvordan jeg giver bilerne ud. Fordi jeg gider ikke bare gå hen og, hey, værsgo, der er en bil. Der skal være noget sjov i det. Det skal være noget med, at vi har masker på, og så det ved jeg ikke. Tro dem eller et eller andet. Ah, det er også forkert. Så skal vi bare lige have fundet ud af, hvordan vi gør. Altså, vi skal have noget mask på i hvert fald. Ja, ja. Hvordan, så gemmer vi os i en busk eller et eller andet? Altså inden ved jobcenteret eller en tøjbutik? Jeg har fået en garderobe. Har du det? Det er du ikke, der gav mig pengene? Nå ja, det er rigtigt, det kan jeg godt huske, du sagde. Vi skal måske, det skal ikke være sådan, at folk kan genkende os, men det skal være sådan lidt sjov maske. Du ved, ligesom den her måske. Det skal ikke være sådan, så de bliver bange. Det skal være sådan, så de måske tror, hvad sker der? Så det her duer ikke? Nej, det duer ikke. Fuck, det bliver sindssygt godt det her. Jeg glæder mig pis meget. Hvis der altså kommer nogen. jeg ved ikke, om du vil tage din bil med. Så kan vi hurtigere komme herop igen. Ja. Yeah. Fordi jeg tænker, Samir, jeg tænker sådan lidt, at jeg tager en af bilerne derned. Og så kan du tage din med derned også. Og ja. Så gemmer vi os, så giver vi bilen, og så kører vi herop igen i din bil og tager en ny. Ja, god idé. Okay. Fedt. Jeg starter med flash. Altså, jeg starter ikke med flash, men jeg starter med flash GT. Jeg skal parkere den lidt længere væk, så de ikke ser den.
Fordi vi skal hen i butikken derhen. Er det her godt nok sted? Det giver det, det er krydsfæffing for. Det må sgu gå ind. Sådan. Jeg stiller dem bare derinde. Er det en god idé? Ja, ja. Var du med derhen? Ja. Kan vi sige, at jeg hedder Abel, og du hedder Josef? Ja, det kan vi godt. Okay, okay. Så kan vi høre, når de kommer ind, okay? Ja, så siger jeg som taco. Vent, hvad? 2000 years later. God dang it, man. Hvad skal der ske? Skal vi tage hen til jobcenteret? Hør lort. Hør jeg det? Ja. Der er en. Hvor er du hen? Jamen... fucking... Dernede, hvor vi holdt den på hjørnet. Ja, ja. Du var lige der. Kan du se, der er en. Så kigger der en. Ja, til højre. Kan du se, der står en derinde? Han har rød trøje på. Ja, ja. Skal vi tage ham? Ja. Okay, vi holder lige øje med om han, hvilken vej han går op. Du tror ikke, han kan høre os vel. Og hvad fanden skete der? Hvor blev han af, mand? Det er sgu ikke. Han forsvandt. Åh, prøv lige at lukke, Jack. Kan du lukke det? Nej, jeg kan bare lukke sådan noget salat. Lugter hesteafføring. Hey. Han er her igen. Der kommer en mere. Der er der godt, fandme. Vi tager det hen. Nej. Ja, men hold da op. Hvad hedder du? Jeg hedder Christian. Hej Christian. Hej. Kender du ham derhen? Nej, det gør jeg ikke. Man skal nærmest tro, at være tvillinger. Nej, ikke meget undskyld. Nej, vent her. Du skal blive her. Ja, hvorfor det? Ja, vi har noget vigtigt. Vi har noget vigtigt, ja. Vi skal bare lige have ham her med. Hvor han sover. Hallo, bror. Nå, men behøver jeg have ham med? Jamen, det er vigtigt. Så må vi komme tilbage til ham, Jack. Nå, undskyld. Jeg hedder Abel. Ja, undskyld Abel, jeg er helt væk. Må vi komme tilbage til ham, Abel? Goddag, jeg hedder Abel. Det er min ven Josef. Ja. Hej, Josef og Abel. Abel. Hej. Abel. Abel og Josef, yes. Abel og Josef, hej. Hej. Det er bare sådan, når vi kommer her igen, så er han bare væk. Jamen, så må vi til ham, Abel. Okay. Så kom her. Jeg har noget, vi skal vise dig lige hurtigt. Ja, vi skal lige have din mening om et eller andet. Okay. Du virker som en ærlig mand, så... Ja. Hvad var det, du sagde, du hed? Christian Larsen? Yep. Hvad skal du lave her? Hvad laver du hernede? Det ved jeg ikke helt endnu. Hvad laver I? Vi er hyggemonstre. Vi kommer fra Cartoon Network. Åh, spændende. Kan du lige sætte dig herinde, bare ind i ved siden af? Jamen, hvorfor da? Det er bare lige fordi, jeg skal vise dig noget. Er det ikke en fed bil? Jo. Hvor kører du hen? Jeg kører... Bare bliv her lige. Hold op. Hvor står den bilen? Den er da fed. Ja. Hvor skal du hen herfra? Bare det over til sådan en tøjbutik der. En tøjbutik? Tøjbutikken, Samir. Eller ja, Josef. Ja, du ved, kære børn har mange navn. Ja. Som man siger. Okay, prøv lige vent. Jeg har lige noget, jeg skal give dig. Ja, men okay da. Vi kan jo ikke blive med at sige det forkert, når vi hedder Abel og Josef. Abel og Josef, jeg har den. Værsgo. Jeg giver dig. Ej. Ej, det gjorde jeg ikke. Ej, tusind tak. Det var slet. Det var en gave fra Abel og Josef. Ja, tak. Så er det en Josef. Ja, for helvede. Der er en garage, du. Jeg ved sgu ikke, hvor det er. Sådan da, jeg har indstillet GPS'erne. Den blev han glad for. Hvad sagde du til ham? Han sagde, han skulle hen til en tøjbutik. Så sagde jeg, det vi var derhenne. Jack. Kan den køre videre herfra? Ja, den er rimelig standhaft i den morgen. Den lyder da ikke særlig godt. Ej, den er... Den der kilderim. Ja, den skal bare lige have over hylde. Shit. Fuck. Nå, godt, jeg havde mask på. Hvad hedder? Så kunne jeg ikke se det.
gummimask på, så der skete ikke noget. Men jeg sagde, at jeg havde lige noget at skulle give ham, inden han gik ind. Og så gav jeg ham bilen. Hvad for en tager vi nu? Ved jeg ikke. En SUV eller sådan noget. Oh, what is shot? I love it! Hallo? Hallo? Du har købt en Sanchez der. Jamen kan du ikke snakke med en af de andre, fordi jeg er ikke lige til stede lige nu. Bare fordi du er der skrev før, at jeg skulle bare lige vente. Nå, ja, men jeg har sgu ikke mulighed lige nu. Så sjæk. Hey. Længe siden? Ah, okay. det er fordi, at jeg vil høre, hvor du er henne nu. Lige nu midt i garage. Hvor det? Midtby, kan du ikke... For helvede, hvad har du købt mig for? Lash GT. Hvornår var det? I går, tror jeg det var. I går. Kan vi ikke lige... Kan vi ikke mødes et eller andet sted? Det kan vi da godt. Hvorfor du? Jamen, bare lige fordi. Det kan vi godt, Jack. Okay. Hvorhenne? Inde ved garage 2. Hvad så, Jack? Hvad så? Hvad skal I tid med de der masker der? Vi skal ikke noget. Hvad er det så? Nå, hvad vil du gøre, at snakke med mig? Kan du men, bare lige sætte dig ind? Det er sgu da Samir, det der. Nej, det er Josef. Det er Josef. Kan du ikke lige sætte dig ind? Drenge, vil I kidnappe mig eller? Nej. Hallo, sæt dig nu ind. Kom nu. Hvad synes du om den her bil? Apple, det er nu. Den er meget nice. Synes den er nice? Ja. Vil du godt, den er offroad? Er den det? Det er den, ja. Jack, hvad laver du? Hvad laver du? Han hedder Apple. Hvad skal vi? Vi skal bare herind. Han hedder Abel. Ja, jeg hedder Abel. Hvor mange penge er der på dig? Nej, vent. Bare bliv her. Hvad sker der, Jack? Der sker ikke noget. Okay, bare vent. Bare tag den, gør den. Nu. Gør det. Nu. Gør det nu. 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 Sådan der. Du må have en god dag. Hvad, Jack? Hvad? Tak. Hallo? Hej. Hallo? Kan du høre os? Hvis du kan høre os, så tag hænderne op. Hvad hedder du? 10 fingre. Okay, 10 fingre. Du kan 10 fingre følge med. Følge med. Og sådan her. Hej. Hey. Ja, nu kan vi høre dig. Nu fik vi fat i en Abel. Hvad gør vi? Jeg hedder Abel. Og det der, det er min ven Josef. Paus. Goddag. Han sagde Paus. Vos. Han sagde Dags. Dags. Hvad hedder du? Hvad hedder du efter, Abel? Jeg hedder Buller. Jeg kan ikke høre med den her mask på. Han hedder Buller. Buller? Buller. Buller. Ligesom Tom Buller. Ligesom Tom Buller. Ja, hey. Med B. Hvad vi vil? Nej, han hedder Cola med B. Cola. Hvor skal du hen? Jeg skal til tøjbutikken. Til tøjbutikken? Ja. Skal jeg køre dig derhen? Hvordan? Okay, så kom her. Hallo? Hvorfor helvede, jeg hedder, når de ikke siger noget i telefonen? Det er din. Ja. Om det er fordi, vi skal spørge dig om noget, Bola. Ja, hvad så? Hvordan staver man til dit navn? Det er ikke det, jeg skal spørge om. Jeg spørger bare... B-O-L-A-H. Ja. Okay. Hvad hedder du til efternavn? Jeg hedder Guldravn. Guld? Det er et mærkeligt... Ja. Guldravn. Ja. Okay, det er fordi, vi har sådan et vigtigt spørgsmål. Ja, hvad så? Det er, vi er sendt fra Cartoon Network, mig og mig Josef. Den der fjernsynkanal-ting. Ja. Åh, nå. Og det er fordi, vi lige skal høre dig om noget. Er det her? Ja, så. Det her? Ja, prøv hey, Josef. Nej, du skal blive ind i bilen. Det er meget vigtigt. Det er vigtigt. Sæt dig ind. Okay, ja, vi er fra... Jeg har en lille rundspørg. Hvad synes du om sådan en bil her? Den er fucking fed. Er det en, du kunne tænke dig at købe? Det går på, hvad skal I da have for den, hvis det er den, jeg sælger? Ja, den er jo top-tuned og gejl. Den er jo super fed. Det er en dyr vogn, ja. Jeg tænker, at Abel, han er ret venlig i dag. Han har en billig pris. Ja, en billig pris. Du får det ikke billigere. Nej, det gør du ikke. Det er det billigste, du nogensinde får. Hvis du siger nej, så er jeg nødt til at sige, at du er DUM, altså. Så jeg håber, du tager imod det. Jamen, det går på meget, ja. Jamen, det er penge. Sådan det. Jamen, hvor mange penge? Jamen, det er penge. Rigtig mange penge. Er du klar over, hvor dyr den er tunge, den her? Ej, det er det ikke. Okay. Skal vi sige 1 krone, så? Det kan vi godt. Jeg vil gerne betale den 1 krone. Sådan der. Hvor gør det? Hurtigt. Ja, her er 1 krone. Værsgo. Tak. Ja, tak.
Lykke med bilen. Ja, du må have en god dag. Jeg takker lige meget. Tak. Jeg skal videre. Jeg skal videre. Kør Jesus, Josef. Nu kører vi, eller hvad? Hvad skal vi? Hvem er det, vi har med? Det er Jimmy. Vi er ude og lave gode gerninger. Okay. Skal jeg også have sådan en maske på? Ser jeg godt ud? Ja, ja. I er fandme lækre, ja. Der er en politimand. Ja. Politi, vi kommer med fred. Hej, vi kommer med fred. Ja. Det er stor næsevyv. Mask. Ja, men det er fordi, det er fastelavn i vores kultur. Mask. Vi skal bare lige sige til dig, at vi synes, det er et fantastisk job, du laver. Jamen tak da. Du gør det skide godt. Ja tak. Som man vil sige på svensk, du gør det bra. Ja. Ja da. Og du er ikke engang svensk. Ja. Nej, nemlig. Men stadig maskerne. Ja, vi tager dem af. Men jeg skal lige sige noget altså, til dig I må først. Gerne have dem på, når I er, hvad hedder det, inde på privat grund og så videre, men sådan en offentlig grund, der er vi ikke så glade for, at I har dem på. Nej. Eller ikke, hvis I holder sådan en faste lavnsfest eller sådan noget. Men det er fordi, jeg vil høre dig om, hvad altså, det hvis det er en folkesamling, så kan det vel godt gå. Ja. Men jeg tror, det skal være lidt mere en 4 til en folkesamling. Ah, nej, men vores andre klub... Der skal jo alt over 3, det er vores mange. Vores klubmedlemmer, de er der i den sted. Ja, okay. Men må jeg spørge om dit navn? Mit navn, det er P16. Og til efternavn også? P16. Ah, okay. Det er fordi, jeg vil gerne give dig en gave. Ja, tak. Jeg må bestikkelse. Nej, det er ikke bestikkelse. Det er bare en gave. Ikke ja, bestik, men så stadig ikke imod gaver. Jamen, jeg tror, du bliver glad for det, måske. Nej, det er jeg ikke helt sikker på. Er ikke bagtanker? Nej, der er ikke noget overhovedet. Nej. Altså, jeg er bilforhandler. God fest. Jeg er bilforhandler. Okay. Jeg vil bare give dig noget. Jeff, man. Det ville han sgu ikke engang. Står der og mangler en bil lige nu her? Nej, ikke lige nu her. Okay. Jeg er betjent. Jeg har en cykel. Jamen, jeg tænkte... Hjælper. Hvis du nu laver en god pris her, så kan du afslå, hvis du ikke vil. Hallo. Er du gal i en chikane? Politibetjent, er du der? Altså, jeg skal ikke købe den der. Hallo? Nej, men nu skruer jeg lige til. Nu prøver du lige at se. Skruer lige til her. Politibetjent. Ja, hvem taler? Nu er det ikke, fordi jeg kommer på dagen. Hvor skal jeg skrive under? Bare her på papiret her. Ja, jeg skal ligesom... lige gøre det igen. Prøv lige at finde siden der igen. Din stemme er virkelig bekendt. Sådan der. Ja, måske. Okay, det var godt nok sygt det der. Er det mig, der trækker det? Det må jeg godt nok indrømme. Tak. Jamen, det var så let da. Goddag, mit navn det er Køl Krabs. Stop med at benytte jer, eller det er heroin, kokain, amfetamin, kreatin. I burde hellere drikke Zinfandel, også kaldet...